Med de nye undersøgelser af gravballemanden, især med CT-scanningen, og som blev vurderet også af os og retsmedicinerne og røntgenlægerne, så tyder det lidt på, at nogle af de ting, som tidligere blev regnet for brud, og som måske netop var påført gravballemanden i det, man kalder en overkill-hypotese, det vil sige, at manden skulle henrettes, men yderligere skulle han ligesom påføres måske rituelt nogle ekstra tegn på vold. Det synes ikke at være tilfældet. Så vidt vi kan se, så er han blevet henrettet ved en kraftig overskæring af halsen. Det har været en øjeblikkelig død. Og det, man tidligere omtalte som et muligt kraniebrud og muligt brud på benet, det er nok snarere noget, der er sket i mosen. Det bygger vi så også lidt på alle de følgende undersøgelser, som gravballemandsundersøgelsen her egentlig gav anledning til. Efter gravballemanden nu var blevet undersøgt i anden omgang med alle de her nye moderne teknikker, så kom vi faktisk i gang med at undersøge en række af de andre danske moselig, også for eksempel Tollundmanden. Og vi kom også med i nogle undersøgelsesprogrammer af nogle nyligt fundne irske moselig. Og desto mere vi får undersøgt tingene, desto mere er vi nok enige om, at meget af det, man tidligere, da man fandt moseligene måske for 50 eller 100 år siden, mente var noget, der måtte være brud eller tegn på vold, det mener vi nu mere alt i alt må skyldes mosen, eller noget, der er sket i forbindelse med optagelsen eller fundet af dem, og at de fleste simpelthen har tegn på en henrettelsesmetode, enten få skåret halsen over, eller som Tollundmanden blev stranguleret. Og de her teorier med, at de blev påført sådan særligt voldsomme sår eller tegn på vold før døden, synes nok ikke at være tilfældet.